tilbage til kanalen, og velkommen til den 16. decembers juleleving. Jeg spurgte her for en halv time siden på Instagram, hvad det var, at jeg skulle filme. Og folk blev... det spurgte jeg ikke. Hvad fanden er det, jeg sidder og siger lige nu? Stop. Jeg spurgte på Instagram på sådan en halv time siden, sådan efter spørgsmål til en Q&A, jeg ville filme i dag. Og lige nu så vælter det med spørgsmål. Det vælter så meget, at min Instagram er gået i stå. Og jeg har siddet med den sådan her i 20 minutter og prøvet at få det til at virke. Og det virker ikke. Hver gang jeg låter, så går den ud. Så det er rigtig fedt, at jeg har prøvet at genstarte min telefon og alt muligt. Men det virker ikke, så i morgen kommer der altså Q&A op. Så i dag, der vil jeg gerne filme 10 facts, I ikke vidste om mig. Fordi at... Altså ærligt, hvad skulle jeg filme? Så det bliver 10 facts, I ikke anede om mig. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Lad os lige tage næse ud på først, så er det jul. It's Christmas time! De her facts kan jeg måske lige nå at sige, at jeg sådan kender i virkeligheden ved nok godt. Men jeg tror egentlig, jeg har samlet 10 facts frem, som I ikke rigtig ved overhovedet. Så... Jeg skal bare komme, ikke? Ja, okay, så er det egentlig skal jeg heller ikke. Det er faktisk ting, jeg spiser ikke kylling, og jeg har ikke spist kylling i halvandet år eller sådan noget. Jeg kan ikke lide kylling, og jeg ved ikke, jeg får sådan en kvalme fornemmelse, kan man sige det? Når jeg sådan skal spise kylling, jeg ved ikke, altså, jeg bliver nødt til at blive bedre til det, for jeg vil gerne lære at spise det igen, fordi folk er sådan, hvad fanden, hvordan kan du leve uden at spise kylling? Men jeg har ikke spist kylling i halvandet år, og jeg er nødt til at gøre det igen. Det bliver nødt til, men jeg har bare rigtig fået taget mig sammen med, jeg ved det ikke. Kylling, det er bare ikke mig. Boom. Den næste ting er nok den mest fucked up ting i hele verden, og det er, at jeg har en skrækkelig ting med blyanter. Jeg kan simpelthen ikke klare lyden af blyanter, og tænker jeg, okay, blyd... Og lyd på blyanter, hvad fanden? Og ja, det kan godt være, at folk kan høre det, det er nogen, der siger til mig, men jeg kan den der lyd, der kommer af en kuglepind med blyanter. What the fuck? Den lyd, der kommer af en blyant, jeg kan slet ikke kapere den. Hvis I er helt spidset, så er der ikke noget, men du ved, den er sådan lidt hals... spidset blyant, det kan jeg slet ikke. Jeg får totalt, altså, mine hår rejser bare ned lige nu. Det er fucking slemt. Bare ved, når jeg sidder og snakker om det. Jeg får det så dårligt, og jeg ved ikke, det er den mest underlige ting i verden, men jeg hader lyden af blyanter og dårligt kridt op på tavlen. Det var også engang så slemt, at jeg bedte min lærer, om hun ikke kunne skifte kridtet ud. Er det, ej, mine hår, de rejser fuldstændig ind og snakker om det. Det er så sindssygt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har, er det, jeg har sådan, men jeg havde det. Den næste ting, det er, at jeg elsker at fremlægge i skolen. Rapporter og sådan noget, det er bare ikke mig. Men fremlæggelser... Jeg har altid fået en eller to karakterer højere i min mundtlige... Altså på mundtlige karakterer, end jeg har fået min skriftlige, fordi... Jeg ved ikke, om jeg bare er god til at redde dem. Når jeg står der, hvis jeg sælger en lort, så er jeg god til at redde dem. Det kan man ikke rigtig noget sådan skriftligt. Men jeg elsker i hvert fald at fremlægge, og jeg er også en af de der nederen typer, der gerne melder mig frivilligt. Hey. Så jeg elsker at fremlægge, og jeg synes, det er det fedeste, at jeg elsker projektopgaver og sådan noget. Jamen, det er så fedt. Den næste ting er, at jeg får utrolig hurtigt hækket, og jeg ved ikke hvorfor, men jeg får hækket, hvis jeg sådan er nervøs, eller du ved, altså, jeg får bare rigtig, rigtig hurtigt hækket. Men heldigvis, så kan jeg hurtigt dræbe den med en tår vand, men det er sjovt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg får så hurtigt hækket, men det gør jeg. It's pretty weird. Før i tiden, så har jeg haft sådan 3-4 blogs, og kaldte lige et desperat forsøg på at... Altså, jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt, men jeg havde faktisk et blog, jeg lavede, den hedder Louise Sladerspalt. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt mig. Og det er sådan noget med, oh my god, Zac Efron og Selena Gomez, de er slået op. Og Glenzor og sådan noget, ikke? Det er sådan 3 år siden, så jeg lavede den. Og jeg kunne ikke rigtig stave, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg tænkte. Så havde jeg en blog, hvor jeg lavede musikvideoer ud. Ja. Så har jeg haft... 2 andre blogs, som bare var sådan, så havde jeg Louise Pierre, My World, eller sådan noget, kan I sådan noget. Og så havde jeg haft 2 gange Living Blogs, plus min YouTube-kanal, plus en til YouTube-kanal. Ej, det var meget mere end 3-4 stykker. Det var faktisk rigtig, rigtig mange. Jeg er seriøst addicted til min telefon, og jeg er for stress, hvis jeg ikke har den på mig. Det er måske ikke en mega overraskelse. Men jeg er addicted til min telefon, og jeg elsker min telefon. Jeg har mit liv på min telefon, og det er rigtig, rigtig trist faktisk. Men jeg er addicted til min telefon. Jeg er addicted til min telefon, og det er bare så smart, ikke? Da jeg var lille, så var jeg utrolig fed, og det ved jeg ikke, om jeg var altså sådan virkelig fed. Og da jeg startede i skolen, og faktisk kæmpe i folkeskole, så har jeg ligget og været meget undervægtig, hvilket er lidt sjovt, ikke? Jeg ved ikke. Stadier. Jeg havde svaner, og jeg synes, de er skræmmende, og jeg er bange for, at de bare går amok og æder mig. Det er, jeg synes virkelig, at de så begynder at råbe og skrige sådan noget, ikke?
Men svaner, jeg synes, de er sindssyge. Nogle sindssyge dyr. Jeg har meget, meget smalle fødder. Så de er meget, meget smalle fødder. Okay, det... Men jeg har rigtig, rigtig svært at finde sko, og jeg har aldrig nogensinde kommet ned i et par Vans. Aldrig. De er alle for brede. Ja. Jeg har faktisk gået teater og musical teater i 6 år. 6 år. Jeg startede i sommerferien, og jeg har gået der lige siden den der teaterskole startede. Det er sådan en musical, der er både drama, dans og sang. Og jeg elskede at gå der, men følte som jeg blev for gammel til det. Men 6 år har jeg gået der. Og det er virkelig, virkelig lang tid. Jeg kan slet ikke huske, at jeg ikke har gået til det. Det var en af de her 10 facts. Det var en meget, meget hurtig video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne det, så må I meget gerne give den et like. Skriv gerne ned under nogle sjove facts omkring dig, eller hvis vi har nogen sådan ting til fælles. Det kunne være pretty nice. Og jamen, så ses vi igen i morgen med forhåbentlig på det her Q&A noget til at virke. I kan selvfølgelig stadig også stille spørgsmål ind på min Instagram, som hedder Luliving. Min Snapchat og min Facebook hedder også Luliving. Så vil jeg tjekke de tre medier ud. Jeg er meget sådan aktiv, især på Instagram. Jeg uploader sådan billeder hver dag næsten. Og I kan tage frem på Direct og sådan noget. Men min Facebook side er jeg også på, og min Snapchat er jeg også på. Og så ses vi igen i morgen. I må have det rigtig godt, og nyde den 16. december. Hej!